Okay, kan I klare det under 3 minutter her? Øj, så han er ved ham her. Jeg er færdig. Skal vi hjælpe? Jeg går lige ud i bussen, hvis det skal være sådan der alt for. 3 chilier, 2 mænd. Og her går vi i gang. Og det er helt vanvittigt. Og han spiser, når han er... Oj. Har vi nogen første reaktion på den her chili? Den er faktisk ikke så slem. Er du helt sikker på det? Jeg har en krasser. Jeg har en god smag. Jeg har smag den. Nå.